Velkommen til Storskovvej 7 i Næstved. Her har vi en ejendom med godt 16 hektar til. Her er fred og idyl og masser af plads og bolder sig på. Her kommer vi om i haven, som er niveauopdelt. Der er ret stor højdeforskel. Ned i bunden af engen, der bugter fladsåen sig igennem arealet, og den går videre ned i skoven, som vi kommer ned og se lige om lidt. Ja, så kan man jo stå her, skue ud over egne marker og kigge ned til køerne. Der bliver god saftige bøffer. Skal vi ikke gå ned og sige hej til dem? På ejendommen der er godt 8 hektar med græs, og det er velegnet til at lave sit eget hø eller brab, men også som her, have sin egen køregående. Midt igennem engen, der bugter fladsåser. Jamen lad os gå en tur i skoven. Der er cirka 8 hektar skov. Det er skov, som sælgeren selv har plantet for 15-20 år siden. De har været brugt mange forskellige træarter, så skoven fremstår dejligt varieret. Og der er også lysåbne områder herinde, og der er et godt vejnet med spor og stier, så man kan komme rundt i skoven. Ikke mindst, så er der en dejlig art. Ja, så vi går ned i mosen i den bagerste del af skoven. Og ja, fotografen var lidt sløv, så han nåede ikke lige at filme det rådyr, der lige er løbet lige foran tæerne på os. Er du blevet interesseret i den her ejendom her, så ring på det her nummer her, så får du fat i mig. Og skynd dig, ring for din nabo.